kommer jeg til at guide jer, hvordan man bruger en Bambulab A1. Og det kommer vi til at vise jer nu. Og pladen, den er sådan her. Pladen, den er så stor her. Og den kan man nemlig tage af. Men man skal ikke sådan helt rykke den af, fordi så kan det godt være hele den sådan går i stykker. Og der sidder sådan nogle magneter her, som man kan sætte på og af med. Og så er der sådan en børsteting her. Den kan vi lige se her, så sidder der en børsteting lige der. Jeg ved ikke, om I kan se den. Så sidder der en lige der. Så når den starter med at printe, vasker den lige der i. Og det er helt normalt, hvis I har fået en Bambulab printer A1. Det er helt normalt for den, og hvis I sætter den til at printe noget, og den bare sådan begynder at gå op og ned på pladen, så ser den bare, hvor den er. Og jeg vil ikke helt sige, at det er en god idé, når printet det er færdigt, at man slukker den, fordi så skal den bare gøre det der med, at den, så skal den finde ud af, hvor den er 10 gange. Ellers så er der sådan en slukknap herom bagpå, og så tænder man den der. Så skal vi se, jeg har lige tændt den. Nu er den tændt. Her. Og så ser jeg den egentlig lidt mærkeligt ud. Det er normalt for den. Og for at skifte farven heroppe, som I kan se, den farve der skal I trykke på filament. Og så står der unload, så skal I trykke på unload filament, så unloader den. Og så står der her på den her skærm, please pull out the filament. Så skal man bare trække den ud her. Og ja, og så hvis I er forvirret, om man skal have et USB-stik til den, nej, det skal man ikke. Den kommer med et USB-stik, som der bare sidder i lige her. Og så har vi jo også her. Og heroppe, hvis I kan se det, så er der sådan nogle. Som I kan se, så er der nogle sort, 3 andre sort. Det er til, sådan man kan skifte, så skal man købe et eller andet til, hvis man vil skifte filamentet på den, sådan at den, for eksempel hvis du vil lave greens, og du vil have den sådan gul, så kan du købe sådan, at den kan printe øjne gul. Det kan man ikke bare. Hvis man vil også printe andre farver på samme tid, så skal man købe noget til den her, sådan at der sidder en anden snor af dem her, her i. Og nu kommer vi til at guide jer i appen, hvad man skal på den. Hej venner! Nu er vi inde på 3D-appen, og hvis I forvirrer, hvad den hedder, så hedder den Bamboo Honey. Et eller andet. I skal bare søge på Bamboo Printer App, så kommer det frem. Som I kan se, så kan man også skrue ned og se, hvad man kan printe. Og man kan også søge heroppe.
skal jeg bare trykke på den. Så for eksempel det her, hvad jeg har søget på, så gemmer den det. For eksempel jeg har søget på dog. Og jeg vil sige, at det er en god idé, hvis I gør det og søge det på engelsk. Fordi at den er ikke så god til at forstå det på dansk. Og så kan I se, så kommer der nogen, hvor der står no supposte et eller andet. Så står der 22 minutter. Og hvis der er nogen, der ikke står ved det, for eksempel den her, det står der ikke ved. Men hvis I vil se det, så skal I trykke hernede på Pair to Print. Så kommer den her ind. Så er der sådan et billede af den, så kan man se, så er det den, der er længst væk fra hovedet, som er, hvor lang tid det tager. For eksempel den her, den tager 1 time og 3 minutter. Og den her tager 5 timer og 6 minutter. Og den her tager 1 time og 1 minut. Og hvis I vil printe den her hund for eksempel, så skal I trykke næste. Og så kommer der noget heroppe på print. Og hvis det ikke kommer for jer, så skal I lige prøve at se og trykke på det igen. Og I tror bare, man kan trykke start print, men det kan man ikke. Fordi så skal man skrue, så er man heroppe, så skal man skrue ned. Så er der noget rødt her, lige her. Så skal man trykke på det. Og så skal du trykke på Bambolab. Den, og så står der A1 her over et sted. Og når det så er skrevet et par gange, så kommer den lige her. Så står der Bambolab Prints. Og når jeg har gjort det, så går det her væk. Og så hvis I vil printe, så skal I bare trykke start printing hernede. Og jeg trykker ikke bare lige start print, fordi det ser dumt ud. Og så hvis nu I ikke vil have dog mere, så skal I bare trykke på pilen tilbage her. Og så kommer I ind, og så kan I også bare scrolle hernede, så kommer der alle mulige. Og ja, så kommer der alle mulige, som jeg lige sagde. Og der er også nogen, jeg siger bare lige det her til jer, der lige er nye til at printe. For eksempel den her, den ser jo sygt lille ud. Det er den også, men den tager virkelig lang tid at printe. Den tager altså den lille her, den tager kun 67, men de fleste det tager 2 timer. 2 timer og 1 minut. Det er lang tid. Nå, men nu har jeg vist jer, hvordan man bruger Bambolab, så jeg ser jer bare i den næste video. Hej hej!